Jeg har fundet en magic cave. Sweet. Faktisk bruger mjølen mig ikke vejen her. Pretty retarded. Hvad er det? Det er sådan en lyd, der kommer, når man tager et æg. Og nogle gange så resulterer det så i en wave. Jeg tror, det skal forestille lyden af et stort dyr, hvor vi tager deres æg. Fuck! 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 Shit! Det var bare... en meget smal gang. Jeg kastede den bag mig, fordi jeg kom løbende ud, jo. Så det... Very cinematic. Det var meget cinematisk.